En tidlig morgen i Solhjems skov fulgte Max og Mia en sti, de aldrig havde set før. Luften var kold og stille, og Snefnug dansede mellem træerne. De mærkede, at noget ventede længere fremme. Mellem de høje graner stod en kæmpe ugle, udskæret i træ og dækket af mos. Mia pegede frem og udbrød forbløffet. Max, se. En kæmpe ugle. Max trådte nærmere, helt stille. Noget i uglen glimtede svagt, som om den trak vejret. Pludselig åbnede uglen øjnene. Et gyldent lys bredte sig gennem skoven, og bladene raslede i vinden. Max og Mia stod målløse. Så lød en rolig, dyb stemme. Jeg er skovens vogter. Lyset fra uglen voksede, og stemmen talte igen. Jeg drikker uden mund og vokser uden frø. Skoven blev stille. Kun vinden svarede. Så lød spørgsmålet. Hvad tror du, jeg er? Mia kiggede mod bækken og hviskede stille. Floden. Et øjeblik stod alt stille. Så begyndte vandet at flyde igen. Små blomster åbnede sig i sneen. Lyset spredte sig mellem træerne. Fugle begyndte at synge. Max så på Mia og smilede. Hun havde haft retorisk. Skoven vågnede, som om den trak vejret igen. Den gyldne stemme lød igen, blid og varm. Et svar åbner mange stier. Lyset fra uglen dæmpedes, og roen vendte tilbage. Sådan begyndte Max og Mias første prøve i skovens hjerte.